peut-être. Oui, ouais, à côté de Robert-Pierre-Trois. Non. Lukket kabinen. Der ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der er gammel nok til at kunne huske, da jeg kørte i Bentley. Men der er altså sket noget siden dengang. En stor del omkring det ekstreme omkring reglementet, det er nu, at vi kører med meget store fordæk, og det giver store, kan du sige, wheel arches, altså bodywork, forskærme, kald det hvad I vil. Vi har længere ud til forruden, som også har en meget, meget stærk A-søjle, som gør, at når jeg sidder i højre side af bilen meget, meget lavt, så ser jeg fint nok fremad, og jeg kan også se mere af jorden, eller skal man sige vejen, tidligere end jeg kunne i den åbne bil, hvor man skulle have air flowet op over hovedet. Det kan jeg se bedre, men hvad der sker til højre, der ser jeg ikke noget. Så hvis der var nogen, der var i onsdag aften, så du Marco og min teamkollega kører i bil nummer 1, kører ind i en Aston Martin i Imola Sand Corner, som er et 90 graders højresving. Så er det fordi, han simpelthen ikke kan se, hvor han drejer ind i. Og det er et stort problem omkring det at sidde i en lukket bil. Men jeg tror, Søren, du var mere ind over at tænke på effektiviteten af en lukket åben bil. Altså, luftstrømmene fungerer bedre omkring den åbne bil. Og man kan sige, at specielt med
de her mindre motorer, så er det et must at køre med en lukket bil i LMP1, fordi at du simpelthen har en bedre CV-værdi, og du på den måde kan generere luften langt blødere og bedre gennem og over bilen. Yeah.
For the boy.